På pladserne! Færdige! Løb! Når de så er tilbage der, hvor de startede, er løbet slut. De starter på 2 på den første, og så ellers er de 1 og 1 på de 3 næste poster rundt. Så går det op. Det vil sige, når man ender der med den post, man startede, så er man færdig. Så det er det patient, der bestemmer, hvem der er forrest. Og nu kan I se, nu er så hende tilbage. Det vil sige, at han er færdig.